Hey, hvad så der alle sammen? I dag har jeg en ny video. I dag spiller vi noget Trouble in Mine World. Jeg håber, I kunne lide den nye intro. Jeg har selv lavet den, jeg har brugt en morgen på det. Eller faktisk hele dagen i dag. Men det er ikke det, jeg vil snakke om. I dag spiller vi noget Trouble in Mine World. Ja, det er første gang, jeg uploader det her, men håber, I stadig vil kunne lide videoen. Jeg filmede sådan lidt dårligt tidspunkt, fordi at, det var lige gået i gang. Og ja. Jeg synes ikke lige, det var det rette tidspunkt, og nu faldt jeg i vandet. Skønt. Kan ikke komme op? Det er sådan. Men vi spiller det, og serveren kommer i description, og til jer, der ikke kender Hive. Jeg har det tænkt, hvis I gør mig noget. Okay, jeg er innocent, så jeg skal hen til... Ja, lækker. Så er vi på vej hen mod tisterne. Oh, nej. Jeg skal ikke dø lige nu. Så. Ja, nu er testet. Tra-la-lu-la-la-ay-tra-tra-la-tra-la-tra-la. Thank you.
Vi tager lige en enkelt gang mere. Det er sådan ret hurtigt at finde i game mode. Nu skal hvor er det på forkerte map? Okay, i lige meget. Jeg var innocent, som I kunne se. Skype hates me. Skype hates me, they don't like me. Fuck. Yin. Oh look, it's three in a row. Tre på stribe. Giver samme navn for det grønne. Hallo, my friend. Hallo. Okay, nu er jeg ved at være lidt mærkelig, men... Ja. Ved du hvad, jeg tror bare det bedste, jeg holder kæft. Hold da kæft! Og jeg har 2.000 tokens, jeg skal næste gang købe. Yes. Nå, åh, nu er der fire på stribe! Nej, det er bare... vi skal... Der må nu gerne være B! Forkert vej. Oh, never mind. Never mind. Alle dem der plejer at gøre det her, de får altid, nærmest altid, hvad skal vi sige, de her, de får altid kister, hvis man... hvad fuck? Ej, jeg tog den forkerte vej. Nå, lige meget. Der er ikke så lang vej. Går jeg op mod Ender-kisten? Nå jo, jeg glemte at fortælle reglen. det kan jeg fortælle jer nu. Tre grupper af forskellige mennesker. Innocence, Detective og Traders. Traders er de onde, som skal dræbe alle de her Innocence og... Der blev en. Og Detectives og Detectives og Innocence skal finde ud af, hvem de her Traders er. Og som I kan se, blev jeg Trader. Sammen med Holinus, Litax HD, Inneskog, Crazy Dog og Bobby. Bobby! Fuck, det var kræfter med hurtigt, han døde. Jedi Kitty. Er der en, der hedder Jedi Kitty, der er? Nope! Der døde Crazy Dog. Fuck. Noget lort. Damn it! Jeg døde. Nå, lige meget. Håber I kunne lide videoen. Subscribe og like. Faktisk må I gerne opdateres, fordi jeg var så dårlig. Nå, men jeg håber, I kunne lide videoen. Vi ses.